Jeg har valgt at skrive bogen Augustoprøret 1943, Danmarks skæbnesommer, fordi jeg synes, det er nødvendigt med et nyt fokus på den dramatiske måned, der leder op til den skilsættende dato den 29. august 1943. Man kan ikke forstå august 1943, uden også at forstå, hvad det var, der skete i Danmark på det her tidspunkt. Der er tale om folkelige oprør og strejker, der breder sig udefra og nedefra. Det er i de store provinsbyer som Odense, Esbjerg, Aalborg, Aarhus, at arbejderne lægger deres værktøjer og går i strejke. Og de strejker, de breder sig til resten af befolkningen i de her store byer, og flere steder bliver det til åben kamp med de tyske besættelsesstyrker. 29. august 1943 og samarbejdspolitikkens sammenbrud er definerende for vores forståelse af Danmark under besættelsen. Og definerende for den rolle, Danmark kom til at spille i efterkrigstiden. Derfor har det været et stort privilegium for mig at få lov til at forløse den her skæbne fortælling. For det er jo virkeligheden, det er. Det her, det er en fortælling om den danske skæbne under den tyske besættelse af Danmark. Det er fortælling om, hvordan folket gjorde oprør, samarbejdspolitikken brød sammen, og vi endte over i den allierede lejr.